Og se, der kommer masser af stærer fra nordøst eller nordvest. Kan I se det op i den lyse sky? Der kommer lige en gruppe mere på 30-40.000. Prøv at se hen over gården, kan I se det? Ja. Rigtig mange stærer. Se der. Og jeg kan virkelig se på stærernes adfærd her, at vi har fået ro på de. Så rigtig tak for jer, her at I er kommet ned. Prøv at se, hvor de går ned nu her på højre side, ikke? Og se, hvad der kommer ind nu. Jens, hvad siger du så? Ja, det er flot. Er vi oppe på 300.000? Ja, ikke begreber, hvis det er til. Du må tælle hurtigt, Jeg er vant til at skrab. Ja, det er jo lettere, ikke? Jet, 2, 3, ikke? Og hav, ja. De bliver ved med at kaste ind på klumpen. Jeg har set meget dårlige stæger. Ja. Kan I se, hvor de stryger ned i overnatningsstedet derovre, ikke? Der er i størrelsesorden 300.000 her. Så det er lidt mere, end jeg egentlig gav jer udsigt, da jeg startede her. Se, vi havde en blitz. Vi havde en blitz, den skal vi have væk. Kan I se? Prøv at se, hvor de rykker tættere på os nu. Jeg forudsagde det, fordi vi kan ikke styre adfærden over på dit, og de flash, det presser det man så herover. Se der, det er rigtig flot. Ligesom de danser for os. Ja, det er kun for os. Ja, det er dejligt. Prøv lige at se, hvor mange Og prøv at se, hvad der kommer fra venstre nu. Kommer 20.000 mere. Og se op. Ej, I prøver at kigge herovre nu. der kommer, bliver ved med at komme nye. Nu skal vi se imellem. Det ser godt ud. Men se, stadigvæk så begynder de at smide sig. Kan I se? Hele tiden kommer de tættere og tættere på til højre.